Hej. Er I bøsser? Ja, Har I lige været til en debat? vi har været debat om hate crimes og med homofobi og islamofobi og hvordan at det skal sådan bekæmpes begge dele samtidigt. Altså ikke kun til at lægges vægt på homofobi eller islamofobi, men at ligesom alle de der minoriteter sådan, de skal bekæmpes sammen. Og vi besøger så de homoseksuelle. Men det konkret om den debat, I var til, der ved jeg, at der blev snakket rigtig meget om, det homoseksuelle med anden etnisk baggrund og om hate crime, men hvor at man mere konkret gik ind og fokuserede på homoseksuelle med anden etnisk baggrund. Ja. Altså vi var der, fordi at en vi kender stiller op til kommunalvalget for konservativ på Frederiksberg, Faisal Rehman. Men også fordi, at det er noget, der påvirker os selv i vores dagligdag. Ja. For eksempel i lørdags oplevede vi Et hate crime. Ja. Hvad skete der konkret der? Jamen, vi var på vej hjem, og så gik vi forbi en flok mennesker med anden etnisk baggrund end dansk, og så blev der bare lige råbt nogle ting, og der var nogle af dem, der slog ud efter mig og kastede ting efter mig, hvilket var rigtig ubehageligt. Men altså, ja, så det er ligesom vores baggrund til for at være her, fordi det påvirker jo ligesom vores dagligdag og især vores weekender, når vi er ude. Ja. Og som Faisal foreslog, så mener han, at man kan bekæmpe det ved at lave nogle kampagner med folkeskolen og altså undervise i det her, altså sådan få det ind på undervisningsplan, hvilket jeg er helt enig i, fordi at altså bare der, hvor jeg kommer fra, der vidste folk fandme ikke, hvad en homoseksuel var, og det var noget, man kaldte hinanden sådan lidt sjov og sådan noget, men hvis man bare fik ind på sådan en undervisningsplan i de små klasser allerede, og altså man blev opmærksom på, hvad det var, og at børn lærte, at det var okay at være sammen, altså at to mænd var sammen, eller to kvinder var sammen. Allerede som helt små, så tror jeg, det bliver meget mere accepteret og meget nemmere sådan at bekæmpe. Jeg tror, at problemet er, at folk først finder ud af det i sådan der omkring 9. klasse eller 1. G, hvor folk begynder at springe ud rigtig først. Altså så først der, at folk bliver konfronteret med homoseksuelle for første gang, og så er det jo klart, det er svært at forholde sig til, når man aldrig har mødt nogen før, eller har vidst, hvad det helt præcis hvad det var. Og især også, hvis man har en muslimsk baggrund, som også var noget af det, der blev snakket rigtig meget omkring til debatten. Ja. At selvfølgelig er det er rigtig svært at finde ud af, hvordan man skal gribe det an. Netop fordi, at det er sådan et stort tabu inden for islam. Jeg ved ikke rigtigt, om jeg synes, at der kom noget sådan konkret ud af debatten. Altså, men bare det, at den er der et eller andet sted, det er jo helt klart en positiv ting, fordi at vi bliver nødt til at gøre noget ved det. Ikke kun over for homoseksuelle som os, som ikke føler os trygge i nattelivet, også over for muslimer, som får revet deres tørklæde af, eller... Ja, det er godt det. Ja, mange tak, men hvis I havde boet i Frederiksberg Kommune, hvem havde I så stemt på? Faisal Rehman! Ja, mand!